Jeg valgte at starte på ting, der er til resultater for at opnå mine professionelle mål. Igennem forløbet har jeg taget spring i min karriere, fået en større glæde og mening i mit arbejde, samt skabt en rigtig god balance med mit privatliv og arbejdsliv. Hvis der er nogen, der ud og går og altid venter til det bliver fredag, eller weekend, eller ferie, kan jeg bare varmt anbefale at starte på forløbet hos Kasper og Jeppe, fordi der er så meget mere til livet end bare altid at vente og vente og vente. Så tag kontakt til dem, hvis du vil ændre dit liv og gøre noget godt for dig selv.